Velkommen til Strafrunden.dk. Mit navn det er Troels Bøger, og tak fordi I gider kigge med, og tak fordi I interesserer jer for verdens fedeste sportsgren, aka skiskydning. Vi er nået til starten af december, og det betyder, at de første konkurrencer skal til at løbe af stablen. I søndags havde vi de to mixstafetter. Vi havde den almindelige mixstafet, og så havde vi det her nye format, den såkaldte single mixstafet med 2 løbere. Men i morgen, der går det løs med den første individuelle konkurrence, og det er herrerne, der starter med deres 20 km. Den såkaldte individuelle konkurrence, også kendt som normaldistancen, i hvert fald i Norge, eftersom det er den originale konkurrence i skiskydning. 20 km, 4 skydninger undervejs, og hver gang man har en forbier, ja, så får man et tillægsminut, som bliver lagt over til den tid, man bruger i sporet. Nok om det. Her er min top 3 til morgendagens konkurrence. Nummer 3, det bliver tyske Simon Schemp. Schemp havde sidste år en kanonsæson, særligt i januar måned, hvor han i noget, der minder om 6 uger, dominerede World Cup'en fuldstændig, 2-3 sejre. Og i år, der er han igen i knivskarp form, vandt de 2 første konkurrencer. Altså inden World Cup'en i Sjusjøen vandt både sprinten der, og han vandt også fællesstarten. Er en fremragende skytte, så han kommer til at sætte i hvert fald 18-19 skud, og han er også hurtigt spor, og det kommer i hvert fald til at række til en 3. plads. Nummer 2. Hvem andre end Martin Fourcade kan man have med i sådan en top 3 her. Grunden til, at jeg ikke tror, at han kommer til at slutte som nummer 1, at det kommer ind på senere, men han kommer i hvert fald til at slutte på podiet, og det gør han af 2 åbenlyse grunde, nemlig at han skyder bedre end måske alle andre, har en træfprocent, som er helt unik, og så har han ikke mindst evnen til at vente, evnen til at holde lidt igen og sikre sig, at han sætter skuden i stedet for bare at plukke dem af. Derfor kommer han til at slutte på 2. pladsen. Og det leder mig frem til vinderen af 20 km i morgen, og der er mit bedste bud. Tage Bø, nordmanden, der vandt World Cup'en tilbage i 2011, men som de sidste par sæsoner ikke helt har præsteret. Han er dog i kanonform, løb en fremragende mixstafet i søndags, hvor han løb Norge til sejr, hvor han satte samtlige 10 skud. Vi ved, han er i kanonform, og vi ved også, at han kan sætte skuddene. Derfor kommer han til at vinde i morgen. Tak fordi du kiggede med.